Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med Nufi, og så prøver jeg at lege lidt med sådan en sådan et trick, kan man godt kalde det. Som altså jeg tror det er potentiale. Der var jeg der skrev noget i kommentarfeltet. Jeg havde godt læst om det før, men jeg tror faktisk det blev patchet, fordi det er sådan et par uger siden at folk fandt ud af det. Men det er ikke sådan noget OP noget. Det er bare at man kan lave en dør. En edit, og så kan man stå om på døren og så lukke den, og så flyver man. Sådan lidt. Nogle gange flyver man langt, andre gange der flyver man et par meter. Det er sådan lidt med, altså, ideen er god nok, og hvis man måske, jeg tror, det havde været gode sammen med de der æg. Fordi så tager man ikke fall damage, det gør man stadigvæk. Så, ja, det går godt, at det er brugbart i nogle situationer. Måske, jeg ved det ikke. Men altså, ja, jeg leger lidt med det, ellers så spiller vi bare lidt. Gik ikke så godt i dag. Vi fik et enkelt win, tror jeg, og sådan, slutte af på en anden plads, og sådan lidt forskelligt, fordi jeg blev lige fed, og, det er dumt, at man har en shockwave uge blandt andet. Men sådan er det jo. Ja, yeah. Enjoy the video. Det er da sat med en flot hat, du har fået på. Min frisyr, eller hvad? Ja. Jeg skulle lige sige... der fra Lazy Town var i negativ. Jeg har den faktisk også. Jeg håber, jeg kan nå at skifte tilbage. Ej, det kan jeg. Okay. Jeg har en anden skin, hvor det er helt pink. Håret. Samme frisyr. Vi hopper... Braggy. Nej! Vi hopper... Nå, ja. der har du ikke været. Nej, det er rigtigt. Der er nogen, der skrev et trick i mit kommentarfelt, skide godt felt, som, altså, jeg ved ikke hvor... Stoler vi på dem? Jamen, jeg har lige testet det. Det virker, om problemet var, at man tager fall damage. Men man kan gøre sådan her, fordi de skrev det. Så man kan gøre sådan, man kan lave en dør, ikke? Mm-hmm. Og så kan man sådan sende sig selv. Nu skal vi se. Jamen, så står jeg her, og så lukker døren. Whee! Problemet er, at man tager fall damage, som du kan se der tog jeg lige en masse. Jeg har også mæsket, ellers mange tak. What the fuck? Men jeg tænker, hvis man nu bliver skudt med en shockwave eller et eller andet, samtidig med, om man så ikke bare flyver af helvede til. Men man skal bare lukke døren? Ja, du stod på kanten, mens du lukker døren. Og så eller den vej, ja, nu råder du så ud mod mig, for du skal længere helt ud på kanten. Helt på kanten døren. Jamen, nej, jeg kunne også godt helt inden. Ah, okay, så. jeg tror, du rører længere. Ja, præcis, jeg vil bare ikke tage... Du vil ikke hvad? Du bonnet. Jeg tror, det samme er sket for mig, hvis jeg ikke var landet i træ. mand. Jeg synes bare ikke, jeg ramte jorden overhovedet. Jeg synes, du ramte jorden meget hurtigere, end jeg gjorde. Så tænkte jeg, den er gal, den her. Det er også bare langt væk, ikke? Kan man fisk komme over, uden at blive sur? Det ved jeg faktisk ikke. Det kan vi da lige teste. Jo, den sige. Nu stikker jeg af. Jeg fik lyden af, at jeg ramte ham, men der skete ikke rigtig noget. Han tog lige våbnet frem. Okay. Han tror lige, men han kan godt mærke, at det faktisk ikke går den. Nej. Om du er lige bange. Han lige viste musklerne. Jeg har faktisk en gun, og så lægger han den tilbage. Jeg landede i vandet til folk. What the fuck? Det var ikke dybt nok, så. Jo, for jeg var hovedspring, du var ned af vandfaldet. Jeg var hovedspring helt vejen ned af vandfaldet. Det var måske det, den ikke kunne lide. Jeg følte sådan, at du har meget vand i næsten, og så mistede du liv. Du er typen, der holder dig for næsten, når du hopper i vandet, ikke? Jo. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Du har simpelthen ikke den refleks til at lukke af. No, overhovedet ikke. Jeg er ikke lige den største vandhund der, ikke? Jeg kan godt lide, at jeg sådan fra 1 meter ved dem lige hopper og laver en salto, eller en baglen salto, eller en fan til noget. Men det er altid... Gamer, men det er altid sådan, hvor jeg lige... ja. Hvor jeg lige holder mig for næsen imens. Men altså... Jamen, det jeg kan jeg ikke... Vand i næsen, det kan jeg ikke. Jamen, det er 75. 75 igen. 100. Nice. Nå, han død, ja. Han chokkede det ikke. Han skulle væk. Hvor jeg blev skudt af nogle andre. Ja. Jeg lige op og så... Fragget en øverst. Hvordan fanden kommer han glidende sådan? 27. Okay. Nej, han er væk fra. Ja. Og han har skoene selvfølgelig, Ja, mit bloom virker ikke. Han er headshotet. Kan den nå den der? Nej, kan den ikke.
kunne også have været på, hvis du blev skudt fra siden på grund af det. Hey, det er så nederen, når man får den nok, og så den ikke bliver... Ja. Så den ikke bliver dømt inden. Okay. Au. Nå, han har sådan en big pump. Ah, ja, okay. Jeg har ikke meget raw heal, faktisk. Jeg kan godt have vundet en heal off alligevel. Jeg har ikke fundet våben her. Der er en eller anden under mig. Han har fået en våben. Jeg har fået en bue. Du hedder fandme... Nej, jeg har fået en... Åh, det er godt, du sætter sig direkte. Kristel. Kristel. Hvad fanden du end hedder. Mange tak. I dit hoved hedder han bare Buddy. Buddy, Buddy 2. Buddy ud af mange. Ja. Han er lidt brøft og bare ud med mechanical parts. Skifter. Godt lige, du vælger at løbe. Okay. Det skulle da krib... krib... Hvad fanden har han nu endnu? Det kan jeg ikke huske. Jo. Okay. Kan bots godt være på hold med? Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg har en hurtig shotgun. Der er bambus i vejen. Du havde også i det. Jeg bliver skudt et helt andet sted fra. Det er ham med skaren. Nå. Og kæft en gamer, der hellere vil first end overleve. Yep. Den har du kunnet. Altså liv. Ja, han sidder lavet med det. Jamen, der ligger et medkit på mit lig. Det skal vi ikke have. Sig det bare, for jeg dør noget lige. Detektiv Pikachu! Ved du, det er Detektiv Pikachu? Nej, du dræbte en. Nå, okay. Jeg tror, det var den sidste der. Jeg havde også en skar, ikke? Den kan du komme tilbage på. Ja, det skal jeg da hen og hente det. Jeg elsker bare på Discord. Hvor er et rør, så kan jeg lave den der... Eller hvad fanden er det nu, hvad det siger? Yahoo! It's a man! Når du hopper. Yahoo! Ja. Han er 1 OB. Han er nok. Ham der, han er dinget 2 gange. Han er dinget 3. Han er ramt, han er ramt 2 gange hvid. Og Nuffy. Han ser nok bare racer. Vi prøver noget. Nu har jeg den her. Jamen, der er medkits for det days, hvis ikke. Du skulle ryge den forkerte vej. Det er virkelig ikke. Det virker måske kun med 3. Det ved jeg ikke. Ja, det virker. Jo, det... Ej, jeg mister 10 OP. Det overlever vi nok. Han spiser fisk. Han propper ned af. Oh shit! Fuck. Han har 25 OP. Han har masser af floppers på samme der. Det er... Det er åbenbart mit nummer. Red Knight. Det er pimmer. Det er for fisken for den der battle pass. Fuck. Hello? Det er pænt meget skin for det her battle pass. Hvis det var med kom Shockwave over med mig, var det ikke? Nej, ham jeg spillede med. Ja. Var det? Det ved jeg ikke, om det var. Jeg tror det. Nå, der er flere. Okay. Duel! Hvad er det for en skin, det der? Red Knight. Det er fordi, jeg tænkte, det var ham. Han smakker, der døgnet kom Shockwave. You little fuck. Det er fordi, der kom en Shockwave over i hovedet på mig, jo. You little fuck! Jamen, det var du var ret, Snuffy. Sorry. Nå, der er heller ikke noget loot. Piss, han havde... Okay, han havde ellers taget... Altså, så han taget min blå makeshift shotgun. Det giver også god mening. Er der en blå makeshift? Nej, ikke nogen make... Jo, måske ham her? Jo, der. Han kravlede herind. Okay. Kønne, du sidder og siger, at han skamer hele tiden. Nej, men det var bare, fordi jeg glemte, at der var 2 her. Du havde lige glemt, at du havde været så god, at du havde nakket 2. Jamen, jeg tror faktisk, at jeg har nakket 1. Det er derfor. Jeg har stadig ikke lige fået en big pump, det har jeg lige glemt. Kønne for helvede. Jeg laver lige en big pump. Ja, jeg skyder ham ned. Ej. Ej, var det ikke den? Nå, han har også en big pump til dig. Jeg tror, det var et andet skin. Det bruger dem ikke, kan. Det fik han ikke lov til. Han har givet op. Hvad laver du, anonymous? Han havde sgu givet op. Det kunne vi ikke, nevermind.
cracked. Wait. Det er ikke heldig der. Han er 1 HP. Oh my fucking god. Nice. Ej, jeg kan ikke se ham. Nej, det er jo helt. Han har 14 HP. Jamen, så er han død. Han når han ikke det der. Jeg ved ikke, hvad han laver, men han, det når du ikke med. Vi vil være sådan, jeg kunne ikke finde rundt, for vi var under samme, hvad hedder det. Vi sad sådan begge to inde i det samme gulv. Det var virkelig forvirrende. En low. En virkelig low. Frække den begge to. Meget low. En, eller begge to faktisk. Nok den ene. Jeg så bare nyder kampen herfra, mens jeg laver min bombe. Jeg tænkte, det er en anden ligner ikke en, der bruger hjælp. Nej, de ramte mig ikke rigtigt, så det... Op. Styr på det. Og hvad dræbte du med? Du dræbte med en stor pumpe, ikke? Nej, en blå. Lige præcis, kun. Lige præcis. Sådan. Jamen, jeg lavede... De havde også en blå makeshift, så lavede jeg lige en lille. Jeg troede ellers lige, jeg kunne gøre det selv. Nej. Jeg kunne da spise det mætke, det ville være... Det kunne være en rigtig god idé. Jeg overvejer at tage den blå pump i stedet for den lille af her. Jeg føler mere for den. Idiot. Jimmy. Jimmy? Jimmy. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jeg skulle lige til at højre klikke på ham, det kan man ikke. Nej. Der er noget grønt. Der er også noget grønt over, men ligesom den er de bare... Jeg vil bare gerne have opmærksomhed hele tiden. Jeg vil slet ikke tro mine egne øjne. Nej, der ligger noget. Ja. Yes. Det er da ikke en bue alligevel, så det gør lige meget. Men altså... Derfor behøver jeg ikke at tage sådan et stort pis på dig alligevel. Nej. Altså, han har været gennem to fulde skjold nu, tror jeg. Han er crack. Han er ikke en gamer. Han spiller demo-versionen nu, så det er derfor. Du tager fall damage. Nej, det gør jeg nemlig ikke nu. Det gør du ikke. Så er quick rotation. Jeg tog lidt for, det var ikke så meget. Det var overhovedet ikke worth, det lang tid. Jeg skulle regne ud, hvad vej den skulle vende. No. Shit! Jesus Christ på en scooter! Jamen, han er low. Ja, fuck ham, kønne. Han kan ikke finde ud af spillet. Men jeg har nakket ham alligevel. Han har pil. Jeg bygger til Mars. Okay. Ja, fandt. Wait, er der nogen rysten? Nej. Der er et hold eller Det er jo heldigt. Kommer. Umiddelbart ikke gamer. Jeg laver bare spray down her, og de er begge to low. Okay, nice. Jeg kom til at... Ja, det var ikke... Det var ikke kønt nu. Okay. Der er 3 big shields. Ja, men jeg har også big shields her. Okay, kan du holde nogle af dem? Det kan jeg nok godt. Jeg har 3 her. Okay. De er pakket! Det fik jeg vel lige teste noget igen, Nufi. Åh nej. Det er stor test i dag, det her. Hvis nu... Okay, prøv at se her. Vil de have også dem her? Stor Tesla. Wait. Hvis du er hurtig nok, så tager du ikke fall damage af det. Hallo, hvorfor virker det ikke? Du siger jo heller ikke lige frem her, jeg er til hele serveren. Nej, heller ikke. Ja, jeg ved sgu ikke. Jeg prøver lige noget. Oj! Cracket den ene. Knocket den ene. Nej! Det er jeg ændrer. Ændrer godt. Nogle andre på afstand, der er det, du er mega Jesus good. Jesus Christ. Nej, ja. Super. Åh, det er dig! Fuck off! Det er cool. Sniper på tidspunkt, hvor står der. Kæft, der var fart på. Jeg tror bare, jeg roterer helt normalt. Det gør du bare. Som et helt normalt menneske. Åh nej, nu kommer solen snart. Red mig! Okay, det... Super, det fungerede ikke så. Rød, han rakettede sig selv, den fucking clone! Hvad laver han? Hvorfor skal jeg konstant være på 0 HP? Jeg har mækket til dig, men jeg bare roligt, det bliver du rigtig glad for. Det er skide irriterende, at der er så mange idioter i det spil her. Ej, men vi snakker pæne nu, for de gør, hvad de kan. Kødde, han stod og RPG'ede mig på en meters afstand. Jamen, det er jo sådan noget, der sker. Jamen, det er jo smart nok, altså, hvis han havde fået mig ned samtidig, havde det jo været fint, men... Ja. Jeg er bare irriteret over, at jeg har så lidt HP hele tiden. Med håb på mig nu, Nufi. Wait.
Sådan noget bag træet. Åh, gamer. Bag det lille eller det store? Jeg sender mig. Gør det. Men der røg du langt. Ja, jamen, det var det, det virkede faktisk. Godt trick. Vi så kål. Hvad for en? Ah, det er jo, der står. Oj. Han er kragt. det var en god shockwave der. Se, der var det gode til at lige komme ned i hovedet på ham nu, for det virkede faktisk. Sådan semi. Dygtig. Ja, nu kan jeg bare ikke finde ud af. Fordi nu er det det der. Så. Nu har Quinty sin titel. Det har jeg. Kæft. Nej, hvis jeg ramte et eller andet på sådan, så havde det været fedt. Men. Og det er som om, det virker ikke hver gang. Nu virker det ikke igen nu. Jeg var sådan der, måske. Jeg åbner et drop her. Der er godt loot heroppe. Okay, jeg prøver. Jeg skal lige i det. Altså, det er potentiale. Glem, hvad jeg sagde. Cracked. Det er mere spændende nu, Fie. Jeg siger ikke, du fik mig dræbt. Ej, nej. Det er igen. Jeg skulle lige til at skyde ham med min bue, og så fucking hell, man. Og jeg har 3 minis på mig, jeg ikke har drukket. Det er set før. Bare det. Okay. Giv mig lige nogle maps. Død. Der er nogen længere over os. Okay. Ja, du skal bare tage den her. Oh shit! Her. Ja. Tak. Ja, kønne. Se, det... Du er en fucking blæ, jo. Du er simpelthen kønne. Det sker så til! Jamen, jeg vidste godt ikke, at du stod lige der. Jeg løb... Hvad mener du, det? Jeg havde lige givet dig bur? Ja, og så rykkede jeg mig sådan cirka en boks til den ene side, og så chokkede jeg, så løb nej, du efter mig. Nej, det gjorde du ikke! Jo, jeg gør så. Nej, du gjorde ikke! Jo, jeg gør så. Og nu, for jeg redder dig. Ej, det er dumt. Det er jo heldigt, når det sker. Så er det der. Ej, det er min. Wow. Hvor fanden var hun der stadigvæk? Det forstår jeg ikke. Revenge! Det er egentlig galt dirty. Jeg kommer aldrig nogensinde op på den bygning. Jeg synes ikke, du er en position til at snakke om, hvad der er smart og hvad der er smart. Nej. Hvad er det? Åh, jo. Dagen, jeg laver dumme plays nu, vi. Åh, jo. Dagen, det sker aldrig. I hvert fald meget sjældent. Jeg har slet ikke nogen guns her. Altså, jeg tror ikke, jeg kan nævne sidst, at jeg har lavet dumme plays. Altså, det er så sjældent, det sker. Måske engang i 2019. Måske kunne det godt være, der lige skete et eller andet. Miner. Ja, ja. Han har mange mats. Først han? Nope. Det gør han nok nu. Okay, ja. Så først vi også med den. Du dræbte Not McLovin. Jeg fandme mange mats, de to er. Det er begge to af dem. Giv den på en lama, hvad? Maybe. Ja, han er løbet tør for mats. Ja, det var han. På nogle Johnnies. Hvad er det? Gud. Altså... I England er det kondomer, men det var sgu det, jeg mente. Helvete! Samt den anden, der var luk. Han har shoot-up, ikke? Nu får vi ved, at vi skal prøve. Eller jeg skal prøve. Vi lander her. Men jeg vil lige prøve at se, hvis man laver det der... Her mega episke, OP, seje... virkelig OP-trick der. Helt op i toppen, hvor langt man så flyver. Så det, og så tænker jeg, så kan det godt, du lander sammen med mig i hvert fald. Ikke bare fordi vi er på hold, men også fordi, hvis jeg nu ikke lander ud i vandet. Mm. Det kunne godt være, at jeg lige skulle bruge en hånd. Ged 61 og 62, 63 undskyld. Ja, så det var det. Ja, jeg tror vi, jeg kan nå derud nu. Ja. Okay. Ja, ved du hvad, jeg tror du lander et sted. Nej! Det var den forkerte vej. Det var... Var det den vej, du ville? Ja, jeg mener, jeg ville simpelthen kunne ramme vandet. Jeg tænkte, jeg så langt når jeg det heller ikke. Jeg kommer over til dig, kønne. Åh, kan du også? Okay. du kommer overhovedet ikke der langt.
Nej, jeg stillede mig heller ikke helt ud på kanten. No. Jeg vil ikke ryge. Jeg tænkte, jeg ryger ikke lige så langt så. Det gør du heller ikke. Nej. Okay, så man kan fejle. Okay, derfra med en eller anden sådan effekt, så man ikke dør, så kan man fandme komme langt. Og så rører du også længere jo. Gør man ikke det? Jo, man svæver lidt mere, hvis man har den. Åh, jo, det gør man nok lidt her. Ja, vi skal ud her. Vi skal ikke blive hørt. Vi skal være sneaky men. Det var en fucking joke. Det er en skar. Tak. Du havde ikke lige hørt. Oh, han sidder herinde og bandager. Ja, jeg kommer med bilen. Kommer en AIDS. Ragged. Han har godt våben. Han har... Okay, der er den anden, der så. Mamma, der er meget. Det går, at vi hørte bilen. Det er det. Hvorfor er der ikke en lyd? Jeg siger, her kørende, fordi vi skal være sneaky. Så ser jeg mig, der ikke kunne køre op og ramme. Er det en joke? Han er ved at lave dørtrækket. Jeg ramte ham. Afkønne, så ødelægger du lige hans oplevelse. Ja. Jeg tror ikke, du er den tvivl. Jo. Ja. Jeg har lige lavet en fucking pump, og så ligger der en makeshift shotgun her. Eller har du lige lagt den? Nå, gud en her. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Så. Ja, tak. Han er mækket til dig. Tak. Gud. Hvorhen? Er på mig. Er på mig. Nå, på dig. Er på mig. Jeg nåede ikke at lukke døren. Prøv at lægge den. Nej, jeg er kommet ned. Jamen nu, fi! Ej, jeg kan godt blive waste af pil, det her. Jamen, det er også lidt spændende. Man føler sig sådan lidt som en gud, når man sidder heroppe og bare... En har ramt 89, og han blev skudt langt ud der. Hold om. Jeg har skudt to mand ud i zonen. Skud dem længere ud i zonen. Ham der... Længere ud i zonen. Få ham derud også. Ham nok der, en. Nej, han kan ikke lide mig ham der. Ej, ja. Ej, du har lyst. Det var godt. Hvorfor kan ikke? Vi er ikke inde her, by the way. Åh, det bokker herop. Ja, det bokker lidt. Ja, okay. Vi, Dennis er skudt ud over. Nej! Wait, what? Det gør jeg ikke. Nej, det ved jeg godt. Hvordan døde jeg? Oh, ja. Du døde også fall damage. Jeg hoppede af ziplinen. Men når jeg må have kysset en væg på vej ned. Ej, du er heldig. Jeg ramte engang ziplinen. Hvis man går fra uden fuld trækønne, så er man død. Okay. Jeg mangler 19. Jeg tænker, det er, jeg overlever lige. Du dør. Ja, så må jeg dø. Nej, et oppe. Han er stadig ikke død ham mere. Han får nok at rise. Han er cracked. Nice. No running for you, my friend. On the road again. Åh, det er safari. Hvor man må skyde dyrene. Det... Altså, det havde du ikke behøvet, men okay. Nej. Ja, men de skød allerede. Jamen, det... Ja, men... Der er kun én. Der er to. Kan du vinde? Ja, han har allerede skældet mig. Ja, hvorfor ikke du hopper af sådan en situation der nu? Jeg har troet, at vi skulle vinde over dem her. Vi skal da fight, mate. Spækker. Jamen nu, hvor hopper du af der? Du er jo syg i hovedet. Vi skulle bare fortsætte. Jamen, den tager på min kap. Jeg lander lige her, for jeg har to kister. Der kommer jeg ned i visen. Det er selvfølgelig uheldigt. Jesus Christ på en scooter! Det er en fucking AI, der fucking pumper mig i ansigtet. Tiny McLarge. Close one. Det var godt, du havde ham. Ellers var jeg til dem som backup. Det er faktisk mærkeligt, at... en pickaxe skader 40 på biler, men 50 på bygninger. Der er lige noget
Fortnite quiz master der. Ja, så er jeg klar. Så er jeg lige klar. Hvis jeg vil spørge om det nogensinde, så ved jeg, hvor meget damage den gør. Men det er da mærkeligt, hvorfor. Ved bare, du husker det for evigt nu. Du får den fast. Det gør den. For minis. Jamen, når du er her ret hurtigt, du har chili, okay. Så jeg... Jeg var i sport i minis. Pin! Nej! Rosie. Men hvordan? Jeg troede, det ikke blev nok, det der. Kom var det ikke. Nå, du havde fået den første? Ja. Det er da en god bil her, eller så. Ellers må det være den her truck her. En blå shotgun. Jeg har lige lavet en fucking flow bomb. Det er anden gang i dag, det der, mand. Jeg skyder ham ned her, hvis den ikke connecter. Ja, han er død. Men hvem sidder i en fucking busk? Ja, det kunne ikke være os. Jeg har med pekin før, så lige så. Og den anden bygger ikke så godt, fordi... Okay. Hvordan fanden fik I spli for det så hurtigt? Jeg har connect, eller jeg har sat 3. Neat, han havde... 10 ja, men det er også det, der har med armen af FG. Det forstår jeg faktisk ikke det, fordi jeg connectede rigtig meget. Hvordan spiffer det med en? Jeg må have siddet det ikke for her. Yeah, maybe. Ej, du heldig.